tak for, at han underskrev kontrakten. Vi er glade for, at vi glæder os til at komme og glæder os til at spille for jer. Vi kørte rimelig langt, en lille time tog det. Og det er meget for os ældre mennesker, men vi er her i god form. Og vi vil gerne præsentere orkestret stille og roligt, fordi vi ved jo ikke, hvor god jeres udkommelse er med hensyn til at huske musikere. Så det kunne være, at vi skulle have noget friskere. Så det får vi lige her under god gamle Basin Street. Piano, Lis Krøyer. Og det, for det. Så på banjo. Nede fra det kornfede. Lolland Falster. Ebbe Kjærsgaard Hansen banjo. Og så har vi Claus Lindhardt på gryderne på trommerne. Med dem og herre. Drum. På basen har vi Holsten Fogh fra Hvidovre på overforsamling. På trækpersonen er det Monsieur Peter Götz. Gammel studiekammerat. Og vi skal stadig være sammen, åbenbart. Vi er glade for. Og så har vi på klarinetto Jesper Kevinor Larsen, der er jeg. Og ikke sidst, eller til sidst, Kolinski, der Kolinski on the horn of the trumpet of the vocal. Thank you.